Nu er klokken 9:30, og vi er på vej ned til formiddagskaffe. Æble og saftvand. Hey, vi god mad. Bedre end morgen. Hej. Rugmad er der også. Men der spiser jeg lige sådan en lille pakke af. Hvad, hvad får du, Mille? To af det her med smør på. Godmorgen allesammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi filme ind, hvad vi spiser på en dag her på efterskolen. Yeah. Og vi skal først ned og have noget morgenmad. Klokken den er lige nu 11 over, eller sådan noget, 12 minutter over 7. Og vi skulle faktisk være dernede for 2 minutter siden, fordi vi skal tjekkes ind. Okay, til morgenmad der får jeg varm havregrød med noget frugt, eller hvad får du, Freja? Cornflakes. Cornflakes, hedder det? Hvad hedder de? Havrefras. Havrefras. Hvad får du, Sofia? Tallerken med fuld? Ja. Frugt. Lækker derovre. Et stykke brød. Banan. Og banan. Mille, som ikke lige gider at komme, hun er mega langsom. Hun har prøvet at få brød og frugt og cornflakes og havgræs. Nu er det sådan, at nu er der lige præcis 12 minutter til, at der er morgensamling. Nej, hvad får du der? Vi har en lille måltid på Lunderskov. Det kaldes havrefras. Spændende. Mad med mig, men der er ikke rigtig mere mad, så... Lige nu der er klokken 9:30, og vi er på vej ned til formiddagskaffe. Og jeg tror, der er brød og sådan noget dernede, så det er lækkert. Boller? Er der boller? Jamen, det er sådan lækkert. Og vi har lige sådan taget noget tøj på, sådan noget, for vi er udenfor at lave sådan noget cirkel noget. Det er boller, Elena. Mummelum. Hey, vi god mad. Bedre end morgenmad. Lev på sejs mad og har godt udvalg. Der er spejpølse. Rugbrød er der også. Boller. Mumme. Ej, det står faktisk ret godt der. Black a girl over there. Det er lige det, der startede vi i kampen i udskyldet. Det er jo svært at skrive, at motivet er helt godt. Jeg skal have noget mælk. Til formiddagskaffe får vi en fin bolle her. Og så får vi noget mælk. Vi plejer at drikke en liter mælk, også tre i kakken. Så kan hele din YouTube-kanal se os sidde og spise, eller hvad? Ja. Hygger. Skål. Lækkert. Skål på den. Ses til middagsmad. Klokken er lige nu 5 minutter over 12, og mig og Lotte, vi er på vej ned til frokost. Vi skal faktisk være dernede nu, så vi kommer for sent igen. Det ligner bare os totalt meget i dag. Det er faktisk dejligt. Sådan every day. Yeah. Og jeg tror, vi skal have pølse... Hvad hedder sådan noget? Svensk pølse. Svensk pølse. Pølse! Vi skal have svensk pølsegrat. Ja, yeah, og salat. God salat. Den tager vi. Ja. Yeah. Er vi excited? Svensk pølsegrat med salat. Grøn salat, faktisk. Grøn. Godt. Vi har den her lækre salat. Jeg ser i hvert fald ikke, at det er grønt her. Jeg synes, det er de der bønner. Jamen, det er fordi, det er de her bønner. Så? Det her, der hedder snaskov. Smage på det. Så? Ej, hvor lækkert. Det er min flotte tallerken her. Du har kun taget det. Ej, det er fint. Skål. Water. Ej, det er fandme godt. Så ses vi til kaffe. Ja. Kaffe. 3 minutter over 3, og det betyder eftermiddagskaffe. Vi har lige haft linjefag. Elena, hun har fået en hård pære. Hvad får du, Mille? To af det her med smør på. To mandarin, æble og saftvand. Ja, lækkert. Se mit brød. Brød med smør. Varmt brød, faktisk. Det er min eftermiddagskaffe for i dag. Lærke, hun spiser snøfler om aftenen. Vi skal ikke blive det første færdige. Fordi hun fik nogen af sin ven Line igen. Yeah. Og jeg vil bare lige sige, at jeg spiser dem her lige nu. Og det er, hvad hedder de? Refreshes. Softies, jeg har aldrig smagt dem før. De smager psykomærkeligt. Men jeg ved ikke, hvad hedder de. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er sådan noget mærkeligt. Jeg har aldrig smagt dem før. Refreshes Softies Mini. Ja? Ja, ja. De ser sådan her ud. Super mærkeligt, sådan med sådan noget sukker og salt. Men der spiser jeg lige sådan en lille pakke af her, inden jeg skal til dans igen. Klokken er lige nu 4:15, vi skal ud i sunshine igen, fordi vi skal spise. Vi har haft fri sådan fra hårdmiddagskaffe til nu. Og det er jo lækkert! I aften i dag skal I, som I skal eller alle andre aftener, have rugbrød med pålæg. Og så står der også frøsnapper.
Og på bilsimperne. Her har vi Liselottes makrelmad. Oh my god. Oh, sorry. Godt, vi ikke sidder ved bord sammen, kan jeg? Ja, jeg skal op. Ej, jeg skal have det her også. Gud, hvorfor er det nede på bordet? Ja. Ja, egentlig. Jeg er egentlig ikke særlig heldig. Nej, nej. Kan du ikke have nogle gulerødder til mig? Gulerødder? Ja. Gulerødder! Jeg kan lide det. Ej, pæn kunst. Du er sulten i dag, hva' chefen? Hver aftensmad, der får vi rugbrød. Det er lækkert. Det er vi glade for, ikke? Nu er klokken 9 om aftenen, og vi er til aftenkaffe. Vi har te og kaffe og knækbrød og rugbrød og jordbærsmør. Lækker rugbrød med marmelade. Så Sandra spiser sit knækbrød rent, åbenbart. Jeg var en stemme. Havsalt, knækbrød med smør, mandarin eller nektarin, hvad hedder det? Appelsin. Appelsin. To stykker knækbrød. Med smør. Med smør. Nej, mandarin. Nej, gud. Det er Nora. Prøv at se min øjne. Det render i vand. Hvordan kan du se det? En nektarin, den er med. Nej, se, jeg græder. En appelsin, den ligner det der. På grund af det der. Det er ikke smidt op.